Hey, hey, oh, oh, hey, hey, oh, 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 hey, hey, no, oh, oh, hey, hey, oh, oh, hey. Elsk livet, for livet elsker dig. Hele den karriere, jeg har haft, det startede jo faktisk i Finland. Fordi vores far, han forlangte jo, at vi skal være søfolk. Fordi han vil så gerne have, at vi skal opleve verden. Og så skal vi fortælle om verden, når vi kommer hjem. Fordi han var jo syg. Han har jo haft tuberkulose, og han kunne ikke rigtig rejse så meget, som han har lyst til. Men han var meget nysgerrig. Fantastisk nysgerrig mand. Imens jeg var i Finland, efter jeg blev matros, og så pludselig oplevede jeg i Haukebutes, at hele havnen blev til som en film. Og så kom der en stemme. Hey, hey, oh, oh, hey, hey, oh. Så begyndte han at fortælle mig, hvad jeg skal opleve. Det bliver bare ligesom en film, hvor jeg kunne se en dreng, der begynder at spille guitar, ikke? Og så kommer der mere folk, og så fjernsyn og alt. Og til sidst så stod der en kvinde med krone foran mig. Så sagde stemmen, det er jeres konge dronning. Vi havde jo konge dengang. Så sagde han, hende skal du meget mere gøre. Så sagde han, Rasmus Lybert, det er vores gave til dig, hvis du vil tage imod det. Så forsvandt det hele, og så stod jeg der. Og så gik jeg op til vores kaptajn, og så sagde jeg, at jeg har lige set, hvad jeg skal være. Ikke? Jeg skal ikke være sømand længere. Så sådan startede det hele. Inuno qafiyan Inuno miktunivat Inuno qafiyan Anasamikunivat Inuno qafiyan. Jeg er så stor beundrer af livet. Man får det. Mystik. Følelser. Man kan kun være stolt af at få lov til at opleve det. Når jeg lige blev gift, det er faktisk lidt vores bryllupsrejse. Lille skønt. Smuk. Tænk, jeg er gift med så smuk kvinde. Jeg er meget nysgerrig menneske. Jeg er nok ikke det største begavede mand i verden. Den er startet ellers for at prøve det, men så forandrer det sig som af sig selv. Og når jeg lavede det, ikke, så kan jeg godt lide, at så bliver jeg nogle gange lidt fanatisk med at det detaljeret, så jeg kan simpelthen ikke stoppe. I kraft af min nysgerrighed har jeg ladet mig at rejse i fantasi, finde nogle ord på de tanker, jeg har haft. Ikke? Og kan du forestille dig, hvor kommer musikken fra? Men hvor kommer teksterne fra? Der kommer simpelthen bare så mange ord. Og så slås de,
om, hvem det skal være, komme til den verden, ikke? Ai, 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 du savarang sit sumik. Inunørene mine nipper. Jeg tør ikke engang røre den først, ikke? Jeg tænker. Første gang jeg skulle lave med ulige maleri, jeg turde simpelthen, jeg var så genert af det. Det ved jeg ikke hvorfor. Jeg vil respektere så meget. Jeg kan jo ikke finde ud af det, men jeg ved ikke, om først når jeg gør så pludselig så kommer jeg ind til et eller andet. Jeg drømmer om at gå male. Men jeg kunne aldrig komme ind. Lige før han blev 85, så døde min sidste onkel. Så jeg var deroppe i Grønland, i Manit, som min fødeby. Efter jeg kom i byen, så gik jeg ned og sige farvel til ham i hans grav. Jeg sagde til ham, jeg skal nok nå at blive 85, så jeg kan fortælle dig den der. Det lover jeg dig. Og bare lige det, som efter jeg sagde til ham, så fik jeg så meget fred med mig selv. Når jeg står foran læreren, ikke? Så bliver jeg så genert i lummet. Jeg bliver så genert. Og så pludselig så kunne jeg se. Så kunne jeg se nogle ansigter. Så kom det bare. Så det har gjort, at jeg bliver meget mere og mere rolig. Og det er derfor, at jeg tror, det er også derfor, jeg begynder at male, ikke? Nu skal jeg nok blive kunstner en dag. Det er derfor, jeg har sat min hår til at gro, for jeg vil gerne ligne en kunstner, så jeg kan male resten af mit liv. Så jeg skal nok lave de ting, jeg skal lave. Og jeg skal nok lave masser af koncerter endnu. Sulit du sanna pinga